Fortæl mig lidt om juggalos. Der er forskel på drenge og piger. Juggalettes, det er piger, og juggalos, det er drenge. Og det er en livsstil. Det er juggalism, for eksempel. Det tror man på Dark Carnival. Hvad er Dark Carnival? Det er det sted, vi kommer hen, når vi dør, selvom vi ikke kan dø. Alright. Hvis vi fejler livet. Ja. Hvis I fejler livet, så kommer I til Dark Carnival. Dark Carnival. Alright. Hvor længe har du været juggalo? Jeg tror, jeg har været der omkring et år. Et år? Men jeg har sådan været det hele mit liv. Du har følt, at du har været det hele dit liv? Ja, det har jeg. Hvordan fandt du ud af, at du var en juggalo og skulle have maling Jeg på? fandt først ud af det sidste år, at der var en livsstil, der hed det. Ja. Og fordi jeg så nogle af mine venner gå rundt med det, så spurgte jeg, hvad laver I? Og så sagde de, jamen det er livsstilen. Ja. Og hvordan føles det at være juggalo? Er det? Det er at være fri, nærmest. Ja. Altså. Det er at slå sig løs og gøre, hvad man har lyst til. Det er at være sig selv. Så det giver dig noget, du ikke havde før du fik sminken på der, eller hvad? Nej, det er ens normale ansigt. Ja, det er klart. Alright. Hvis der nu er nogle cybergoths, som hører det her, er der noget, du gerne vil sige til dem? Jeg vil gerne sige, keep it real. Det er godt, at I har jeres egen stil, og Ja. I skal bare fortsætte det sådan, hvis I føler for det. Hvor mange juggalos er der i København? Der er mange. Vi er 200 i Danmark. Ja, Er du også juggalo? Men du har ikke... Ikke det. Ikke i dag. det magter man. Nej, jeg magter det. Det vælger man selv, hvornår man... Det er ikke hver dag. Det er ikke noget, man skal. Det er sådan, når man skal ud, eller ligesom at gå i byen, eller hvad? Ja, jeg havde det på i, hvad var det? Det var torsdag. Ja. Du har det da også på et fredag, så. Var det også fredag? Ja. Men det er sådan, hvad man nu har lyst til. Det er Ja. ikke noget, man skal. Det er ikke noget, man skal. Der er ikke nogen regler. Der er ikke nogen regler. Hvor tit har du juggalo? Altså, det er meget forskelligt. I 8. klasse havde jeg det sådan stort set hver dag. Men Ja. her på det sidste har jeg ikke haft det så tit. Det har jeg ikke haft tid til. Hvad med dig? Jeg har det kun på, når vi skal ud og mødes med de andre. Jeg går ikke med normalt. Nej, alright. Og hvor mange skal I mødes i dag? Der kommer i hvert fald 10 stykker. Fælledparken. Ja. 1. maj. Ja. Der er masser af juggalos. Fedt. I hvert fald 10 stykker. Ja. Ja, der er i hvert fald 10 stykker, vi kender, Ja. og så ellers så får man øje på folk. Så siger man bare, altså vores kendetegn, det er sådan whoop whoop. Det er ligesom at sige hej. Whoop, whoop. Okay. Må man få et whoop, whoop? Whoop whoop. Whoop whoop. Tak for det. Whoop.